Pino, hej. Tusind tak for at du kom med mig på min kanal YouTube om de danske sprog i danske skoler i fremsprog. Mit første spørgsmål til dig er, studerer eleverne i Duborg-skolen alle fag på dansk? Det gør de på Duborg-skolen, og det gør de også på alle de andre skoler i det danske mindretal. Under Dansk Skoleforening for Sydslesvig er der cirka 40 skoler, og alle fag undervises på dansk. Selvfølgelig bortset fra sprogfagene, altså hvis man har fransk, så foregår det på fransk og tysk på tysk. Udtale fremmedsprog. Selvfølgelig. Kommer du fra de danske mindretal i Sydslesvig? Nej, det gør jeg ikke. Jeg er født og opvokset på Midtfyn, lige syd for Odense, og har boet i Odense i mange år. Jeg har også boet lidt andre steder, og så har jeg boet her i Sydslesvig i 6 år. I 6 år. Tusind tak gerne. For at du kom med mig på min kanal YouTube om det danske sprog i danske skoler i Sydslesvig. Ja, nemlig. I Tyskland. I Tyskland, præcis. Så vej. Ja. Lærer børn i Gustav Johansen skole alle fag på dansk? Alle fag er på dansk, undtagen tysk. Ja, undtagen tysk. Der bliver undervist på modersmål i dansk og i tysk, og engelsk selvfølgelig også. Ja. Men ellers køber vi alle vores undervisningsmaterialer i Danmark, og undervisningen foregår på dansk. Hvis man bor i Lip, synes du, at det er for langt for dem at rejse til Duborg-skolen frem og tilbage hver dag? Det tror jeg faktisk, at hver elev skal afgøre for sig selv, om det er for langt hver dag eller ej. Det kommer måske også an på, hvad man laver i sin fritid. Men vi har et tilbud til eleverne, at hvis de bor et stykke væk, så kan de bo på vores ungdomskollegium, hvor de bor søndag til fredag, har et værelse, hvor der er en kok, der laver mad, og hvor de faktisk har et rigtig godt fællesskab. Så hvis eleven synes, at det er langt, og ikke har lyst til at køre hver dag frem og tilbage, så har vi en mulighed for, at de kan bo her i Flensborg. Så det er faktisk ikke noget, at jeg tager stilling til, men vi har bare et godt tilbud til dem. Der er 2 gymnasier i Sydslesvig, nemlig A.P. Møller i Sydslesvig by, og du bor her i Fremsborg. Så synes du, at det er nok gymnasier i Sydslesvig? Ja, det er det. De har jo plads til at optage elever, som kan blive optaget på gymnasierne. Og hvis de har det, så er der pladser nok i Sydslesvig. Så der er pladser nok? Okay. Hvis man bor i for eksempel Husum, er de for langt for forældre og eleverne at rejse frem og tilbage til skolen hver dag? Altså det er selvfølgelig en lang transport, de har, men det er sådan, det er. Du kan jo ikke have gymnasier alle steder. Du er nødt til at have en vis volumen for, at du kan oprette et gymnasium. Det er det, der er prisen, kan man sige, ved at bo lidt længere væk fra de større byer, at der er en lang transportvej. Men det er der jo også i Danmark for nogle børn, som bor i nogle udkantsområder. Men er der tilskud til eleverne, som bor langt væk fra skolen? Altså, de får jo en gratis bustransport. Gratis, okay. Men de bruger selvfølgelig meget tid på transport hver dag. Men synes du, at det er et problem? Måske 3 timer frem og tilbage hver dag? I hvert fald en time. De har jo mulighed for at kan sidde og bruge tiden i bussen på at læse eller skrive, eller hvad de nu gør på deres laptop eller et eller andet. Okay. Om de så gør det, det ved jeg ikke. Men jeg synes, det er jo sådan vilkårene de er. Og det ved man, når man får sit barn indskrevet i en dansk skole, at hvis de skal på gymnasiet, og man vil blive inden for mindretallet, så er der de 2 muligheder. Så det synes jeg ikke er et problem. Okay, ikke et problem. Nej. Okay. Og så kan man selvfølgelig sige, at de børn, som bor ude på nogle af øerne, som har længere til skole, de har jo mulighed for at komme ind og bo på ungdomskollegiet herinde i Flensborg, og så gå på gymnasiet på Duborgskolen. Okay. Så de ikke har den lange transport. Altså dem, der bor på Sild og Føre og de her øer. Jeg tror, at der er nogle skoler med en internat. Det er der, altså vi har ikke selv, vi har en skole, Ladelund,
ungdomsskole, men det er ikke gymnasie, det er til og med 10. klasse. Du kan gå fra 7. til 10. klasse. Det der minder lidt om en efterskole, okay. Som man har i Danmark. Ja, hvor man så kan bo på skolen. Men det er ikke mange. Jeg ved faktisk ikke, hvor mange de har derude, men det er jo fra 7. til 10. klasse. Det, om de er 50 eller mere, jeg ved det ikke. Men der er i hvert fald en mulighed for, men det er jo også børn, der ofte har brug for noget andet, en anden form for undervisning, måske en mere praktisk tilgang til undervisning, som de har mulighed for at tilbyde derude. Er der udfordringer for lærere i Duborg skole i sammenligning med dem i Danmark, når det gælder undervisning i dansk? Der er helt sikkert udfordringer i undervisning i dansk, men det gælder altså ikke kun på Duborgskolen. Det gælder også i Danmark på gymnasierne. Generelt mange, der måske skriver lidt sværere, end de gjorde tidligere. Men det er jo vores opgave at lære dem det. Så er der også en skæg udfordring, at der er selvfølgelig nogle udtryk, der bliver overtaget fra tysk, altså i en form for sydslesvigsk dialekt. Der er selvfølgelig nogle vendinger, som man måske ikke kender på Fyn, hvor jeg kommer fra. Men igen er det jo, synes jeg, en lidt skøn særhed, mere end det er en udfordring. Men der skal man selvfølgelig have de særheder rettet lidt til, så det bliver almindelig standarddansk. Men det har ikke kun noget med Sydslesvig at gøre. Sådan er det jo faktisk i hele Danmark også. At man nogle steder ikke kender forskel på hans og sin, og andre steder der siger man er til det hele. Og så der er altid dialekter, uanset hvor man er henne i sprogområdet. Mange elever har vokset op med måske tysk derhjemme. Men også med dansk, som de jo har i minimum for i skole, børnehave, vuggestue, og mange har det også derhjemme, og på den måde. Men der er altid udfordring i en undervisning. Der er altid en sproglig udfordring, og det er præcis det, der er det spændende ved at være underviser. Det er at få tingene gjort endnu bedre. Men det gælder uanset hvor man underviser henne. Så skal man arbejde med det. Og sproglige udfordringer, det er, som jeg nævnte før også, de germanismer. Altså man overtager en vending, måske fra tysk, som man oversætter til dansk, og så bruger man. Men det er jo ikke et problem. Ikke på banen. Nej. Når jeg så ser, hvor dygtige vores elever omvendt er til at analysere tekster, så vil jeg sige, der får de virkelig noget med fra skolegangen. Og det kan de faktisk rigtig, rigtig mange af dem. Det er jo en kvalitet. Så selvfølgelig er der nogle ting, hvor man arbejder lidt mere med det, og andre ting, som eleverne faktisk måske er dygtige til, fordi fagene spiller godt sammen. Hvad er udfordringerne for lærere og forvaltninger som dig i sammenligning med skoler i Danmark? Altså, vi skal jo jonglere med 2 sprog. Tysk er jo også en del af vores hverdag, og vi har jo nogle forældre, som ikke taler dansk, hvor måske kun den ene part taler dansk. Nogle gange er det jo en udfordring, hvis man sidder far og mor, og kun den ene taler dansk. Man måske gerne vil have, at alle kan tale tysk, for at man ligesom forstår. Og der er nogle samtaler, der selvfølgelig er vigtige at skal afholdes på tysk. Sådan er det. Vi har jo også nogle samarbejdspartnere i det tyske system. Det kan være de sociale myndigheder, eller hvem det nu er, hvis vi har nogle sager, hvor vi skal have brug for at trække på noget ekspertise fra det tyske system, er vi selvfølgelig også nødt til at kunne tale tysk. Så det er selvfølgelig udfordringen, når du søger herned som lærer til en dansk skole, at du også skal kunne tale tysk. Så hvad er der nogle gratis danske kurser for forældre, som ikke taler dansk? Ja, okay. Der er en bred vifte af forskellige kulturtilbud, herunder også sprogundervisning for de forældre, som har børn i en dansk skole, som ønsker at lære sproget. Især på biblioteket her i Flensborg, det danske bibliotek, tilbyder rigtig mange kurser. Ude i oplandet, hvor man ikke har et bibliotek, der er det som ofte på skolen, det foregår, hvor der så er nogle lærere, der underviser forældrene om aftenen, typisk i vinterhalvåret i danskkurser. Og så er der forskellige familiekurser også, hvor man inviterer til weekender eller ferier, hvor man har sådan nogle camps, hvor man også kan lære dansk. Så der er rigtig mange tilbud, men det er selvfølgelig svært. Det ved du selv, at lære et nyt sprog, og lære det så godt, så man kan anvende det også i sin hverdag. Men det er jo ligesom en forudsætning for, at man som forælder også kan hjælpe og støtte sit barn. At man også forstår sproget. Det er vigtigt. Det er rigtig vigtigt. Ellers er man ligesom sat lidt ud på et sidespor i forhold til at følge ens barns uddannelse. Men der er selvfølgelig også mange forældre, der lærer sammen med barnet. Altså når barnet starter i skole, og forældrene har måske fået nogle kurser og læser de samme lette bøger i første klasse og gradvist, så bliver det sværere
sværere. Så jeg synes, vi har virkelig også mange forældre, som gør en kæmpe indsats for os at lære sproget. Det er altid en diskussion for os, fordi der er også rigtig mange, der kan tysk, og vi skal passe på, at det ikke bliver den der sovepude. Jamen, så er det også nemmere, vi kan lige alle sammen forstå tysk, så lad os gøre det på tysk i stedet for. Men det dur ikke. Vi er simpelthen nødt til at holde fast i, at vores sprog på den her skole, det er dansk. Der er mange forældre, som kan ikke dansk. Ikke mange, men der er nogen, der ikke kan. Men så løser man det på en eller anden måde ved, at man måske så sidder ved siden af en, der kan oversætte lidt for en, når man har et forældremøde, hvor man er med. Nogle betyder måske 30% af dem. Nej, så mange tror jeg ikke, det er. Nej, okay. Det tror jeg dog ikke. Og typisk så forstår de allerfleste, også i det her område, forstår rigtig meget dansk, men tør måske ikke at tale det, og tør måske ikke at bruge sproget. Okay. Men det er rigtig svært for mig at sætte tal på, hvor mange det er. Okay. For det er jo ikke noget, vi gør op. Det er jo ikke noget, selvom man forpligter sig på at lære dansk, når man starter i skoleforeningen og for sine børn, de starter i skolen, så er det jo ikke sådan, vi har en stopprøve og en test og siger, nå, du lever ikke op til de her krav, ud med dig. Så egentlig kan man sige, vi appellerer til, at forældrene, de også godt kan se, at det er hensigtsmæssigt, at man kan forstå det sprog, som foregår i skolen, hvor ens barn skal få en vigtig dannelse og uddannelse. Hvilke andre udfordringer har du? Altså, da jeg kom herned til Sydslesvig, var tysk ikke det mit favorit andet sprog. Det var helt klart engelsk, og jeg synes, det var rigtig svært i starten, når jeg havde nogle af de her svære samtaler, der skulle være på tysk, at jeg ikke følte mig tilstrækkelig til at kunne forklare godt nok, hvad det var. Du skal faktisk også være temmelig god til tysk for at kan have sådan en funktion, som jeg har. Okay. For lærere i danske skole i Sydslesvig, er de svære for dem? Fordi jeg mødte mange børn på gaden også i Sydslesvig. Selvom de kan dansk, de går på danske skoler, men de ikke taler dansk med hinanden. Ja. I stedet for tysk. Måske det er et problem også. Jeg ved ikke, om man kan sige, at det er et problem, fordi de skal jo også kunne fungere i det land, de bor i. Okay. Så de skal jo også kunne have deres tyskfærdigheder, fordi det også er det, de skal tale med naboen, eller i deres sportsklub, eller når de er ude at købe ind, eller hvad det nu kan være. Det kan også være, at de er tosprogede derhjemme, så med far taler jeg dansk, og med mor taler jeg tysk. Men jeg tror sådan set ikke, at vi er så meget anderledes, end man er i det tyske mindretal. Nord for grænsen, der taler man tysk i skolen, men indbyrdes taler man dansk, fordi det er i en dansk kontekst, man befinder sig. Og ja, vi har rigtig mange børn, der gerne vil tale tysk med hinanden. Vi har også nogen, der taler dansk med hinanden, men vi har også nogen, der taler engelsk med hinanden. Selvfølgelig er der flest af dem, der taler tysk indbyrdes med hinanden, men det er jo ikke ensbetydende med, at de ikke er gode til dansk. Det er bare vigtigt, at vi får formidlet, at når vi er her på skolen, så er vores fællessprog, det er dansk. Måske de er det eneste mulighed for dem at tale dansk på skolen. Fordi, som du sagde til mig, at mange af dem taler andre sprog derhjemme. Ikke dansk. Måske de har også ikke mange venner, som kan dansk. Så måske på skolen, de er de eneste måde for dem at tale dansk. Jeg tilbragte et år i Wales for at lære de walisiske sprog også. Jeg blev bestyrelsesmedlem til den walisiske sprogforening. Baseret på min oplevelse med din walisiske sprogforening. Det er vigtigt for eleverne, som studerer i danske skoler, taler dansk med hinanden på skolen. Måske det er vigtigt for at lære i danske skoler og udfordre børn og tale dansk med hinanden på skolen. Det er også et fokusområde, vi har. Vi vil rigtig gerne styrke, at når vi er her, så taler vi dansk også indbyrdes. Også når vi sidder og laver gruppearbejde, så er det ikke tysk, vi taler sammen med. Det gør vi i vores fritid, hvis det er det, vi vælger, hvis det er det, vi har det godt med. Det er jo ikke sådan, at tysk er forbudt. Men her på skolen skal der ikke være nogen tvivl om, at når vi henvender os til voksne, og når vi sidder i undervisningen,
så foregår det på dansk. For vi er en dansk skole, og det handler ikke kun om, at du taler og forstår sproget. Det handler lige så meget om, at der også er en kultur, som vi bærer med os igennem sproget. Og de mange forskellige tilbud, der er inden for det danske mindretal med kulturtilbud og med sportsklubber osv., at man ligesom opfordrer børnene til også at bruge nogle af dem, så de får ligesom hele pakken. Det er ikke kun sprogpakken, men det er hele den der pakke, hvad vil det sige at være dansk? Når jeg besøger danske skoler i Sydslesvig, jeg ofte hører, at mange børn og unge taler tysk med hinanden, ikke dansk. Jeg spurgte dem, de sagde til mig, at de ikke taler dansk derhjemme. Hvordan I Duborg skole opfordrer dem til at tale dansk med hinanden på skolen? Det gør vi også. Altså eleverne taler både dansk og tysk, og nogle gange er det dansk, nogle gange er det tysk, nogle gange er det en blanding, meget ofte er det en blanding, hvor de bruger danske ord og tyske ord, endda nogle gange i samme sætning. Vores arbejdssprog, vores undervisningssprog, det er altid dansk, og vi opfordrer dem også til at tale dansk, men nogle gange så taler de også noget andet. Noget af det mærkeligste, jeg mødte, det var 2 elever, der sidste år, de talte kun engelsk med hinanden, men altid kun når de havde fysik. Så alt fysik, der talte de altid engelsk. Så vores elever er ret gode til sprog, og de bruger alle mulige sprog. Jeg tror, at det er meget vigtigt for dem at tale dansk i stedet for at tysk. Fordi danske mindretal og organisationer fremmer det danske sprog og kultur i Sydslesvig. Fordi de ikke taler dansk derhjemme, så måske det er eneste mulighed for dem at tale dansk. Jeg ved ikke, hvad alle taler derhjemme. Nogle taler tysk, og nogle taler begge dele derhjemme. Og her taler vi dansk. Det holder vi fast i. Der er også mange af dem, der taler dansk i deres foreninger, hvor de spiller tennis, eller håndbold, eller fodbold, eller går til dans, eller gymnastik. Og så er der nogen, der går til dans og gymnastik og håndbold i andre foreninger. Så de taler faktisk generelt bare 2 sprog. Det er i hvert fald en kvalitet. Findes der statistikker over at forstå en procentdel af dem, der går på universitetet i Danmark? Der skal du nok spørge på gymnasierne. Fordi jeg er jo kun her, vi har kun til 10. klasse, og så sender vi efter 10. klasse, kan man så komme på gymnasiet, hvis man har karaktererne til det. Så der er det bedre, at du spørger på Duborg eller på AP Møller skolen, hvordan statistikkerne ser ud der. Men jeg tænker, at det er et interessant spørgsmål. Det er jo også muligt for de børn hernede fra, som vælger en universitetsuddannelse i Danmark, at man får det, der hedder SU, sådan at de kan få en universitetsuddannelse, og de jo stadigvæk kan få penge, mens de studerer, så de kan bo og spise og købe bøger og så videre. Det er ikke den samme mulighed, man har i Tyskland. Baseret på din erfaring og oplevelse, for så mange elever går på universitetet i Danmark i stedet for i Tyskland. Men det har jo nok noget at gøre med, hvis du er opdraget i et dansk skolesystem, så er jo det, du kender, og det, du også vælger at fortsætte med. Det ligger vel også i kulturen og i den pædagogiske tilgang, der er til uddannelse inden for det her danske system. Og det er anderledes i det tyske system. Men selvfølgelig har vi nogen, der vælger at gå på et tysk universitet efter deres studentereksamen fra et af de danske gymnasier. Så selvfølgelig findes det, men hovedparten tager til Danmark. Men jeg tror, det kunne være, der er nogen, der kan svare bedre på de her spørgsmål, hvis du spørger dem på gymnasierne, end jeg kan. Okay. Er der mange elever i Duborg skole går på universitetet eller videregående uddannelsesinstitutioner i Danmark, efter at de har forladt Duborg skole? Det er der. Vi har ikke nogen præcise tal, men når vi spørger eleverne, mens de er her, så er det 80%, måske 85%. 80%? Mange? Ja, der er i hvert fald planlægger at tage en uddannelse i Danmark. Det kan så godt være, at det bliver lidt færre. Det kan også være, at det bliver flere, som i hvert fald tager en påtænker at tage en uddannelse i Danmark. Ja. For ikke fortsat på universitetet i Tyskland? Det er der også nogen, der gør, men langt de fleste føler, at i det danske uddannelsessystem, der hører de til. De hører til i Danmark og har derfor lyst til at videreuddanne sig der. De vigtigste mål for de danske mindretalsorganisationer i Sydslesvig er at fremme det danske sprog og kultur.
Så mit spørgsmål til dig er alle indvendige og udvendige meddelelser i Gustav Johansens skole på dansk? Om alle, hvad sagde du? Indvendige og udvendige? Eller forstod jeg ikke lige? Kommunikation. Kommunikation, jamen det er 100% på dansk. Okay. Altså der kan være nogle enkelte papirer, som kan være oversat til tysk også, fordi det er vigtigt, at man har en underskrift, og man har sat kryds det rigtige sted og så videre. Altså hvis man skal testes ved PPR eller et eller andet, at så findes deres udgaver også på tysk, hvis der er nogle forældre, som ikke forstår det. Men alt det, vi sender ud, det er på dansk. Og det er også på dansk, vi kommunikerer, når vi har forældremøder og arrangementer. Taler alle medarbejdere her dansk med hinanden? Ja. Også? Ja. Okay. Det gør de. Men selvfølgelig er mange af dem, der er ansat, de er også selv opvokset i Sydslesvig, og dermed opvokset med 2 sprog. Og for mange af dem er det lidt underordnet, om de taler dansk eller tysk, når de har fri, fordi de er lige gode på begge sprog. Så nogle gange så kan man da også godt lige komme til at sige et eller andet, eller en tysk sætning eller noget, fordi jeg tænker måske ikke altid lige over, hvad jeg taler, men helt som udgangspunkt, så taler vi dansk her, og det gør hele personalet også, fordi det er ligesom en del af konceptet. Det er også det, der står i din ansættelseskontrakt, at du forpligter dig på at tale og formidle dansk. Det er ligesom forudsætning for, at vi er her. At vi også bærer sproget med os. Jeg tror, at hele af de danske minoritetsorganisationers mål er at fremme det danske sprog og kultur. Er alle jeres virksomhed og begivenhed er på dansk? Ja, det er det faktisk. Okay. Det er det, ja. Vi har dansktalende personale på alle poster. Selvfølgelig har vi det. Vi underviser alting på dansk. Al vores kommunikation er på dansk, indad til og udad til. Så det gør vi selvfølgelig. Og så tror jeg, at hun har ret i, at der i plejesektoren generelt problemer med at skaffe personale. Det gælder i Danmark, det gælder i Tyskland, og det gælder formentlig en masse andre steder. Men sproget her på Duborgskolen, det er dansk. Det er okay. Taler alle medarbejdere her dansk med hinanden? Ja, det gør. Okay. Bekymrer du dig om de danske sprogs fremtiden i Sydslesvig? Det er jo et godt spørgsmål. Altså jeg tænker lidt, så længe vi har danske skoler, har vi også dansk sprog. Men har vi råd til at blive ved med at have så mange skoler hernede, som vi har nu? Det ved jeg ikke. Altså vi har jo lidt ondt i økonomien i skoleforeningen. Det er lidt svært nu, og der er nogle skoler, som er meget små, og som måske også ligger i nogle områder, hvor de ikke har været naturligt tilbage i historien at tale dansk. Og der kan jeg da godt frygte, at hvis skolen lukker, at så lukker mindretallet også, og så forsvinder dansk også. Her i Flensborg vil jeg overhovedet ikke være bekymret. Altså, vi har jo også rigtig mange børn, som taler dansk derhjemme, og hvor dansk er meget mere naturligt, end det måske er, hvis nu nævnte du selv Husum, hvis du kommer derudfra, hvor der er længere imellem de forældre, der har dansk eller familier, der har dansk som hjemmesprog. Og der er det måske sværere at holde fast i. Og der har vi jo en særlig placering, kan man sige, fordi vi bor så tæt på grænsen. Der er rigtig mange også danske familier, som bor her i vores distrikt. Men i forhold til for eksempel for 30 år siden, måske de danske sprog, selvom i Flensborg er blevet mindre og mindre synlige. Det er fra det danske sundhedstjeneste. Caroline, hun er en af ansatte. Jeg læser. Gennem Carolines mangeårige arbejde i sundhedstjenesten er der sket spændende udviklinger. Særligt de danske sprog er blevet mindre synlige, hvilket skyldes blandt andet, at mange ansatte nu har tysk som modersmål, samt at dokumentationen for arbejdet sker på tysk. Det er lidt en skam, at vi ikke kan tiltrække flere med dansk som modersmål. Jeg snakkede med mange mennesker også i mange minoritetsorganisationer i Sydslesvig. Måske det er også de samme problemer med mange danske organisationer, selvom i Flensborg. Altså med, at de ikke taler dansk, tænker du? Ja. Det synes jeg ikke.
Vi har jo et eget system, tænker jeg, med hvis vi har brug for at få et barn undersøgt, så har vi vores egne psykologer, som også er dansk osv. Men det er klart, at vi er også nødt til nogle gange at kigge ud i det tyske system, for vi er for små til at have det hele. Og selvfølgelig skal vi nogle gange skrive noget på tysk, men langt hovedparten af det, vi sidder og laver, det foregår på dansk. Det er vi store nok til i skoleforeningen, men jeg kunne sagtens forestille mig, at en organisation som Sundhedstjenesten, som samarbejder mere, måske med nogle tyske, at de har brug for, at det er mere på tysk. Og så er det jo svært at komme ned. Det var også det, jeg startede med at sige. Det har været svært for mig, det der med at føle, at jeg ikke var god nok til at udtrykke mig så præcist, som jeg havde brug for i en svær samtale med nogle forældre, hvor der var et eller andet problemstilling i forhold til deres barn. Og jeg har i starten været rigtig afhængig af, at jeg havde en samarbejdspartner, der var god til tysk, som kunne hjælpe mig, også når der var nogle ting, der skulle formuleres på skriftligt indtil jeg selv blev god nok til det. Og det er til dels stadigvæk jo en udfordring for mig i nogle situationer. Det er det helt klart, og det skal man jo arbejde på at blive bedre, eller i hvert fald acceptere, at du har brug for hjælp nogle gange til det her. Og det kan selvfølgelig holde nogen væk, at man også skal kunne være god til tysk, for at kunne have sådan et job, som jeg har i hvert fald. Ja. Så du ikke bekymrer dig om det danske sprog fremtiden i Sydslesvig? Det sagde jeg jo lige til dig, hvis vi kan fastholde og få arbejdskraft herned, så tror jeg jo nok, men det er også et økonomisk spørgsmål. Om vi vil kunne fastholde mindretallet. Hvis vi ikke har skolerne, hvis vi ikke har kulturtilbudene, hvis vi ikke har sundhedstjenesten, altså hvis det hele det falder fra hinanden, så tror jeg ikke, at sproget det overlever. Det kan være, jeg kan godt bekymre mig lidt for, hvordan det kan være at tiltrække arbejdskraft fra Danmark herned til, hvis vi ikke har økonomien med os. Der er jo forskel på danske og tyske lønninger også, og hvis vi skal være en attraktiv arbejdsplads for dem nord for grænsen, så skal vi jo kunne tilbyde noget andet end det, man kan få i Danmark, eller i hvert fald som minimum noget tilsvarende også på lønsiden. Og det ved jeg ikke, om vi kan blive ved med. Men synes du, at det er nok tilskud? Ja, jeg ved, at I har tilskud fra de danske sted og fra de tyske sted også. Men er det nok? Men hvornår er nok? Altså, du kan jo aldrig få nok, hvis du kan få mere. Sådan er det. Men vi har jo nok til at kunne lave en god skole. Det handler jo også rigtig meget om det engagement, du selv lægger i, hvis vi kigger på sproget i hvert fald. Altså, så handler det jo ikke om penge, så handler det om, at du også har et engagement og en vilje til at sige, jamen selvfølgelig er det dansk, der er vigtigt her, det er dansk sprog, vi vil udbrede, og det er det, vi er sat i verden for os med det job, vi har. Så var ja. Mange mennesker fortalte mig, at det danske skolesystem er bedre end det tyske. Er du enig? Det er jo rigtig svært for mig at have en mening om, fordi jeg kun kender det danske system, men jeg har jo selvfølgelig også hørt nogle ting, og jeg har også oplevet nogle ting, og jeg vil sige, at jeg tror som udgangspunkt ikke, vi er bedre, men vi gør bare tingene på en anden måde. Jeg tror måske, vi er bedre til at se det hele menneske, frem for kun at have fokus på test og faglighed. Vi har en anden omgangsform, som er lidt mere, kan man sige, afslappet. På de tyske skoler bliver man stadigvæk kaldt med sit efternavn og de. Og her er det jo på fornavn, hvilket de fleste, altså alle elever synes, at det er fantastisk. Det er jo, man føler sig jo på en eller anden måde lidt mere lige med hinanden. Og det der med, er du en autoritet, bare fordi du har et erhverv og et navn, det er man jo ikke. Det er jo noget, man skal skabe sig inde i klasserummet, når man underviser, via den måde, man agerer som menneske, og via det forbillede, man er for de her børn, man underviser. Og ikke bare noget, man har, fordi man har en titel på et stykke papir. Det er nok en af de største forskelle, der er. Det er ingen tvivl om, at de tyske lærere er ekstremt godt uddannet. De har en anden uddannelse, de er universitetsuddannede, og de har et helt år, hvor de er ude i praktik, inden de får deres afsluttende lærereksamen. Og det er helt sikkert nogle meget fagligt stærke lærere, de tyske lærere, men de mangler måske noget i forhold til det der med relationskompetence og nogle af de ting, som vi også lægger vægt på som nogle gode værdier og skal kunne, og det der med de menneskelige egenskaber er måske lidt vigtigere i vores system, end de er i det tyske. Så du er enig? Det kan du måske godt sige, men det er også, altså, ja, jeg har jo aldrig undervist på en tysk skole, så jeg ved det ikke. Så jeg vil i hvert fald sige, at jeg kan 100% stå inden for, at du skal se en elev som et helt menneske, og ikke bare isoleret på, hvad man kan fagligt. Tusind tak. Velkommen.
Pæno, tusind tak. Så var Ja. Tusind tak. Ja, selv tak. For en sådan kæmpe godt samtale med dig i dag. Selv tak. Ja.